til madens verden. Det hænger da også lidt sammen med at stå på ski. Gør det ikke, Bits? Det hænger altså sammen med, og nu får Bits ikke lov til at svare, det hænger sammen med, at det hverken skal være blåt eller brunt, som vi lige hørte om de her goggles. Det skal være sort, ikke også, Christian? Lige præcis. Hvad er det i alverden er det, du har hævet frem i dag til at stille her på bordet? Jeg har sovet ski med Uffe Buchard hele natten og sprunget i min strammeste sorte t-shirt. Og så skal vi tale om sort mad. Ja. Inden for mad er der jo trends. En af de trends, det er sort. Altså, der er simpelthen gået sorte fødevarer i vores sundhed. Men det lyder jo bare overfladisk. Hvad farve det har, det ikke lige meget. Og man skal også spise grønt og sådan noget. Jo, og apropos overfladisk. Det er netop i overfladen. Det er i den sorte farve. Altså i de mørke farvenuancer, der sidder noget, der hedder polyfenoler, antioxidanter, som simpelthen er de her mørke farvestoffer, som gør, at mørke fødevarer de har et højt indhold af de her polyfenoler, som formentlig kan være med til at beskytte kroppen mod sygdomme. Så alt, hvad der er sort, er rent faktisk, har faktisk det til fælles. Også, du kan også tage sorte bønner ved siden af en sort lige. Altså ikke alt, altså alt med måde, men de fleste mørke fødevarer, ja, de har et højere indhold af antioxidanter, end andre fødevarer har. Så derfor er det interessant at kigge på de mørke, de sorte fødevarer. Og hvad er den længst henne over med bærene? Ja. Det ser ud som om, det er noget af det, som jeg måske tør smage på. Smag på det. Det er jo blackberries. Det er det. Herhjemme, solbær. Lige præcis. Solbær er de nye blåbær. Blåbær har været hypet i mange år nu efterhånden som superfoods, uden egentlig noget videnskabeligt grundlag. Der er ikke nogen grund til at sige, at blåbær er sundere end andre bær. Solbær er mindst lige så sunde, indeholder rigtig mange af de her antioxidanter også, og polyfenoler i skallen. Og så smager de bare super godt. Jamen, det gør. Og de er altså tørrede, altså det behøver de ikke at være. Man kan høre, de er helt hårde, og det er fordi, de ikke er på busken lige nu. Det er fordi, de ikke er på busken lige nu. Ja, tak. Og de er super syrlige. Det er også derfor, de er så gode i en marmelade, hvor man jo så tilsætter noget sukker. Men altså, solbær smager bare super interessant og rigtig gode i salater, i marmelade, til kød. Det smager som noget, man godt kunne spise til vildt, som jo er sæsonens kød lige nu. Og de er pivsunde, simpelthen. Ja, og så, altså, vi venter lidt med den der skål med det, du ligner, du har fundet et eller andet sted. Her, sorte ris, dem kan jeg forholde mig til. Ja, der er for nylig en dansk sushi-kæde, som faktisk har lanceret de her en sort menu, altså simpelthen ris lavet, eller sushi lavet med sorte ris. Og det har den fordel, udover at det bliver sort og flot at kigge på, at det rent faktisk er fuldkornsris. Og fuldkornsris, som er sorte, det indeholder flere kostfibre, det indeholder flere vitaminer, som rent faktisk gør, at de er langt sundere at spise end både de brune ris, men især selvfølgelig de blege ris, som vi kender normalt fra sushi. Så sorte ris, det er fantastisk sundt. De skal bare koge i lang tid. Ja, det er det eneste, jeg vil sige som et lille men. Man skal bare lige være lidt hurtigt ud med at smide ved gryden. Det er ikke, fordi de er mere komplicerede at koge end mange andre. Nej, det skal bare koge. Det tager bare længere tid. Ja, en 3 kvarters tid eller sådan noget. Sådan er det. Ikke timer. Niks. Og så er der spændende ting i koppen ved siden af. Ja, så er vi nede i det, som hedder Nigella-frø. Og det er altså ikke noget med hende, den engelske tv-kok at gøre. Men Nigella-frø stammer fra Mellemøsten, fra Asien. Ja, du må vippe den. Og de er rigtig gode i brød. Det er nogle frø, som egentlig de minder lidt om sesamfrø. De smager lidt mere af noget karse. Man mener, at de er gode for fordøjelsen. Man har brugt dem netop i Østen og i Asien i mange år til mange forskellige sygdomme, men primært mod fordøjelsesbesvær kan man faktisk bruge dem. De smager meget interessant, ikke? Og jeg kendte dem faktisk ikke, men det er faktisk det, som naanbrød smager af, hvis nogen har smagt det indiske naanbrød. Lige præcis. Og igen, de er sorte. Det er flot på brød, også på toppen og indeni. Og de indeholder også alt det der. Og de sætter sig ikke så meget i tænderne som birkeskør, så derfor er de er også interessante i den sammenhæng. Vi skal jo nå alting, vi skal også nå de der, som engang var hvidløg, ikke? Og nu har du taget de rødne ud, og nu gider jeg ikke spise dem. Det her er sorte hvidløg. Ja. Og det er, jeg tror det er første gang, de på dansk tv, det er hvidløg, som er fermenteret. Det betyder, at de har ligget i et varmeskab uden noget ilt. Og så bliver de rent faktisk mørke, og de bliver helt søde. Og nu skal du smage et mørkt hvidløg. Og udover at de netop er mørke, så får man faktisk heller ikke hvidløgsånden. Altså, de er lige så sunde som almindelige hvidløg. Det vil sige, de kan beskytte mod hjerte-kar-sygdomme og give et bedre kolesteroltal. Men de giver ikke hvidløgsånden. Dagen efter, altså. Ja. Og de smager godt. Ja. Hvad vil du bruge dem til? Altså smide dem i noget salat eller hele? Eller vil du snitte dem og smide dem i mad, ligesom andre hvidløg? Det hele. Jeg synes, de er fantastiske. De smager rigtig godt. Hvor kan man købe dem? Jamen det kan man. Man kan gå på nettet. Jeg har lagt nogle hjemmesideadresser på nettet, hvor man går ind og læser mere om det, og hvor man også kan bestille dem. Gud, sorte hvidløg. Ja, det er meget godt, ikke? Ja, de ser ikke... Det er nye lakridser. Okay, Christian, der holder vi lige igen, tror jeg. Jeg er så modig i dag. Nede i koppen er der noget af det, jeg tilbringer det meste af min dag med at indtage, nemlig te. Ja, og te... Nu har man fået at vide så længe, at vi ikke må drikke den sorte te. Det skal være grønt, det skal være hvidt, og folk er så sure. Du læser de forkerte blade. Grøn te, hvid te og mange andre former for te har igen været hypet meget de sidste par år. Der er ikke videnskabeligt belæg for at sige, at grøn te er sundere end sort te. De indeholder lige mange antioxidanter, som vi jo formentlig ikke optager i særlig stor grad i kroppen. Så man skal drikke den te, man har lyst til.
og så skal man gøre det med god samvittighed. Og sort te giver altså muligheder for større variation på flere smagsretninger. Så jeg synes, vi skal have den sorte te tilbage. Den er hyggelig, og man må gerne komme lidt mælk i, det ved jeg, du er glad for. Ja, der vil jeg bryde trenden og sige, der skal altså hvidt i. Ja. Der skal nemlig mælk i sådan en dejlig sort te. Det sidste, vi skal nå, er sojaen. Skal jeg lige nå den? Soja Så har er du jo lige igen 5-6 til den, sådan en 80'er ting, men den kan faktisk gøre, at vi kan spare på saltet. Vi spiser alt for meget salt. Soja indeholder 40% mindre natrium, det som gør, at vores blodtryk stiger. Så brug soja i stedet for salt. Ja, det gjorde man nemlig. Jeg hældte altid på boller og kaj i 80'erne. Gjorde I ikke det, dreng? Jo, 80'erne er tilbage. Det er retro, det er mode. Kan I mærke det? Nøj, hvor er jeg med. Jeg har fået så mange polyfenoler her til morgen, så jeg... Prosit. Nej, hvad hedder det? Flere? Ja, polyfenoler. faktisk. Polyfenoler. Det smager faktisk godt. Jeg lover det. Jeg var også næsten Den ved at- nye lakrids. Ja, det skal vi ikke Det var altså ikke afsted med hjemme Nej, hos så os. bliver man skuffet. Må vi gemme det til senere? Spis det. Og der ligger bliver- links på det nettet. smager okay. Sort te, solbær, blackberries. Nej, det smager godt. Du har taget nogle aubergine, det ved du godt. Ej, hvor er det lækkert. Og det er i hvert fald noget, der kan holde os imod den kolde, hvide vinter. Præcis, det styrker vores immunforsvar. Du kigger som i sådan på en sorte t-shirt. Nej, jeg står bare og tænker, pizzaen er simpelthen altid lige sådan dressed to the occasion. Jamen præcis. Ja, ja. Sådan er det jo. Sådan er det Der jo. er nogen af os, der gør lidt ud af det. Der er noget, der ikke er sort i den grad, og det er altså vejret udenfor. Drenge. Der ligger lige udenfor. Vi skal lige, det, der ligger lige udenfor, det er selvfølgelig sne, og vi har altså fået nogle fine billeder ind. Vi skal lige starte med at se et lille billede fra Nakskov. Det er Ditte, der har sendt dette billede ind, og Ditte ser ud til at have samme problemstilling med sin bil, som jeg havde klokken 4 i morges. Djævelslag is på Djævelslag is. Ej, Her har vi islandske fra heste. Eller hvad er det? Frederikshavn. Line har sendt ind. De ser ud til at kunne klare det dog, ikke? Det De er pakker min godt bil ind. fra i morges, det der. Og Stine fra Frederikssund har sendt det her billede ind fra sin have, ser det ud til. Og så har Tanja fra Karup også bidraget til bunken. Oj. Og så kom vi altså nogenlunde hele vejen rundt i det ganske vinterlandskab, Ja, som var det ser lækkert. ud her til morgen. En dejlig, kold, hvid morgen, hvor man skal spise sort. Og det bliver liggende, så meget kan jeg sige. Ej, det lyder Også det sorte. Og jeg kan sige så meget, at Lisbeth Østergaard skal vikariere for Ida Wohler de næste 3 måneder. Hende og Morten Ræsen er klar i morgen tidlig kl. 6.35. Herfra skal vi så ikke bare i kor sige... Godmorgen, Danmark.